Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video her. Jeg rykker i mikrofon. I dag der spiller vi noget survival games ind på EverPvP igen, og det er Forest som sidste gang. Det var lige det map jeg lige kunne komme ind på, og lige yes. Nå, lad os vente det her lort. Skal jeg vente? Så, okay. Våben det er altid lige noget godt man lige kunne bruge, men jeg synes sjældent man får det. Eller jeg er i hvert fald uheldig med det der chests, der jeg får tit ikke nogen våben. Men det gør jeg den der gang. Jeg skal nok vinde igen. Ja, det håber jeg i hvert fald. Der fik jeg våben. Fremskridt. Spiser en gulerod. En carrot. Så det var fedt. Det var fedt hedder det. Snupper lige alt det der. Vi har en boost. Det var godt, at vi fik det der pile der. Fordi så har vi nok ikke så meget bruge buen til, hvis vi ikke havde det der pile. Når jeg får en ny mikrofon, har jeg også sagt det? Nej, jeg får en ny mikrofon, det er en Blue Yeti. Den er mega nice. Jeg er glad for den. Jeg er ikke så god til de indstillinger der på den, så I må godt hjælpe mig med det, hvis der er sådan noget specielt, når man skal gøre med den, for at lyden bliver exceptionel, og eller hvad man kan sige, altså rigtig god. Jeg skal dø dem her. Hvad så? Hvad mindre jeg dør? Høj. Giv mig lidt ting der. Jeg tror bare jeg smutter. Sådan. Det var lige så. Vent, jeg er jo den rammer. Jeg blev lige sådan bange for at den ikke rammer, men jeg fik de der to der. Det var et team, så det er altså fedt at lige få teamet ind, de bliver helt stegt. Ja. Det er i hvert fald vigtigt. Så inden du ligesom en gang gjorde mig, hvor jeg mødte team, og ej, lad nu være. Tak. Oh my god. Sådan. Jeg kan lave en jeg kan lave et diamond sword, så det skal vi lige have, inden der er en med der dør. Ja, det. Ja, okay. Super, der var en der døde, så nu kan jeg ikke lave et diamond sword. Yes. Ej, nej. Min parkourskid, det er bare. Måske skulle jeg slukke det for chatten, det er meget. Snakker meget grimt, nogle af dem. Ja. Sådan. Når jeg lige startede Deathmatch, jeg søger SMP server, så jeg må meget gerne skrive til mig, hvis I har en SMP må join. Det var pisse lækkert. Der er noget værre. Nej, det er ikke et team det der, det kan du ikke mene. Bogskid som point. Oj! Yes, GG! Nå, drenge og piger, tak fordi I så med. Husk at søge SMP, hvis I har en, så vil jeg meget gerne join. Og hvis I kunne lide videoen, så må jeg meget gerne give den en like. Og subscribe til mig, hvis I vil se mere fra mig. Ellers så vil jeg igen at sige en tak fordi I så med alle sammen. Vi ses i næste video. Hej.